Vi møder Midtjylland i morgen aften i Herning. De forsvarende eller regerende danske mestre. Det lyder svært. Hvordan skal vi se frem mod det? Jamen, det er også svært kan man sige, kommet virkelig op i gear kvæg deres kvalifikationskampe i Champions League. Og, så det er at forstå på den måde, at det tager som regel altid på hold, tager det en 4-5 kampe op og kommer op i 100%, og det har de fået nu. Og så jo, det bliver svært, men altså, det bliver heller ikke umuligt. Det kan også, Superligaen synes jeg også, at Viborgs anden halvleg i Herning var god, og Viborg var ikke så langt fra at kunne tage point op fra, og jeg vil påstå, at Sønderjyske er også gul og grøn over, at de minimum ikke fik et point. Og det er bare for at sige, at der er nogle ting, man skal være dygtig til mod FC Midtjylland, men det er absolut heller ikke umuligt, og vi tager også det op med en tro på, at hvis vi også rammer vores topniveau, så står vi også med lige så gode kort, hvor minimum får et point. Hvad er det for nogle ting, man skal være god til? Man skal være god til at modstå den energi og aggressivitet, som Midtjylland kommer med, specielt i Herning. Det vil sige, at man skal finde en balance mellem, hvornår er det hensigtsmæssigt at forsøge at spille fri af det her aggressiv pres, og hvornår skal man, kan man sige, søge de lidt længere løsninger. Så skal man være stærk i sin defensive standardsituation. Der må vi sige, meget af deres mesterskab blev også bygget op omkring det, og det er der ikke noget galt i. Det er godt gået af dem, men der skal man være dygtig. Og så har de selvfølgelig lidt individuelle spillere, som kan noget ekstraordinært. Og der skal vi være dygtige til ikke, at det er dem, der kommer ovenpå. Det vil sige, at det defensivt skal vi være, forudseende og dygtige til at kunne lukke ned. Når det er så sagt, det er jo alt det defensive, men så skal vi også være gode. Og det er, vi vil gøre os selv en tjeneste, hvis vi kan have kvalitet i spillet med bolden. Kom fri af deres pres, første pres, så vil det åbne sig op. Være meget, sørge for, at der bliver, når vi har bolden, at der ikke bliver meget duelspil. Og det bliver berøringer og hurtigt spil, flade aflæring, spil i dybden, men altså vi er altid i bevægelse, så vi kan undgå duelspil. Og så skal vi have den effektivitet, som jeg har sagt, det mest afgørende parameter overhovedet, folk kan komme med alle deres statistikker, det er effektivitet. Det tror jeg, det er næsten det, der i min verden slår alt, og det skal vi være. Og det har vi også vist, at vi indtil videre har levet op til. Så derfor så tror vi på, at vi også godt kan gøre det igen. Dem, der kalder det en topkamp, hvad tænker du om det? Jo, det har jeg ikke. Altså, det er jo sådan, det er. Altså, sådan tænker man ikke selv. Altså, man ved godt, at for to kampe, at det er sådan et meget lille øjebliksbillede, som ikke har nogen indikationer af, hvordan det ender ud om 33 kampe. Men det er et billede af, at det er to hold, som der har fået en fin start, og det er det, vi alle søger. Og som med fine starter er der også noget optimisme omkring tingene og tro på, at det, man laver, det også er godt. Og det er mere sådan, at vi ser det også arbejdet fint med, at folks indgang og hvordan man fortolker de her resultater. Men vi er sådan meget nøgterne omkring det. Vi ved, at vi har præsteret godt, eller vi er glade. Vi er glade for pointene, vi er ikke tilfredse med vores alt, hvad vi har præsteret, og det er det, vi har haft fokus på, at stadig søge at forbedre os. Tak. Jo, tak.